Jan Fogs tidligere makker, Janie, er blevet afløst af Signe Lindqvist. Og det er, ifølge Jan, bestemt ikke nogen ulempe. Signe, hun udstråler en umiddelbar friskhed, som du har virkelig behov for i det her løb. Den tidligere vinder, Signe Lindqvist, er altså tilbage på Nysumbanen, og hun vil rigtig gerne vinde igen, og det er der en særlig grund til. Det er bare sådan en lækker sejr at have. Gå og godt hygge sig med i lommen i et helt år, ikke? Se ned på de andre og svine dem. Det er min en million op. Det er Jan Fogh. Pugskaden, den er jo udbedret, ikke? Ja, det skal du lige tjekke med FS. Og myndighedsgodkendelse skal på plads. Prøv at se der, det er en ejendomsmælder, man kan stole på. Er du sindssygt? Nu skal de voksne køre motorløb, du. Så sætter vi Watt afsted. 10 sekunders forspring får han til Jan Fogh. Man kan allerede se, at der er altså meget ballast i form af campingvognen. Åh, Watt er over lige ved at få campingvognen smadret ind i bolden. Ja, Jason siger, han går egentlig stå dernede ved andelskassen der. Han overvejer at købe matriklen op og lave lidt seniorboliger. Kom nu, mand. Hvad er han for en chick? Han bør komme op nu. Nu søger han altså kontakten. Jan, kun få meter op. Han for... Ah, Jason, din kamp i morgen på vej af. I svinget dernede, der skulle jeg have kørt mere stærkt i starten. Snutter i Husvand. Og styret den. Det er Jan Fogh. Jan Fogh.